Er I klar til den allersidste dag af Run Festival? Yeah! Det er jo en glædens dag, men det er også lidt at det er den sidste dag. Så er vi det lille frø, der vokser op og bliver til støvende. Ja, det er jeg sover og der kommer over og finder på og jeg kommer til at kigge på og det var hvad skal vi ja, det kan man godt blive lidt kold i kinden af, så de er kommet ind igen om eftermiddagen og så får de lige en kop varm kakao. Vi skal prøve den vinder, som skal have disse søde bamser. Da de fortalte disciplene, hvad der var sket, synes de we'll be right back.
Vi kan det gøre, der har. Han går og går efter, så er det her. Vi kan det gøre.